Men vi har valgt, efter mange har været igennem i dag, vurdering af, om det her arrangement skulle gennemføres, har vi altså valgt at gøre det. Så tak til jer, der også er kommet, og det er selvfølgelig en privat sag, om man synes noget andet end os, så hvis der er en ledig stol, hist og pist, så kan der jo være mange årsager til, at vedkommende måske ikke er her. Så derfor er jeg også sådan lidt omhyggelig, når vi når til priserne. Der kan mangle et navn, hist og pist. Det behøver jo ikke at være med adressering til coronavirus det hele, men det kunne jo være, og det respekterer vi, hvis man har en anden holdning til det, eller måske et job, fordi vi ved om et par stykker, der er ringet, og den ene var med udgangspunkt i, at hun var ansat på et hospital, så hun synes ikke, at hensyn til hendes civile arbejde vil løbe en risiko, så det er jo prisværdigt. Men ellers så har vi vurderet, at vi synes med de udmeldinger, der er i øjeblikket, at arrangementet godt kunne gennemføres. Så også en tak til Faxe Kommunes servicefolk. De var her faktisk at sætte alle stolene op og kæde dem sådan sammen i de der, I kan se ude i siderne, så man ikke rigtig kan bevæge sig. Og så da de var helt færdige med det, så tænkte vi, det er ikke så godt. Så ringede vi til dem igen, for lige at lave det lidt om, sådan, så der blev lidt mere plads. Så det er også en måde lige at markere på, at selvom vi holder sammen, så er vi lidt spredt fra hinanden i dag, og når salen er stor nok til det, så er det jo også en mulighed, man kunne gøre. Hvis alle kommer, runder vi lige 200, hvis nogen skulle være interesseret i, hvor mange vi er. Men ellers så håber vi på en rigtig god aften. Det plejer at være en rigtig god aften, fordi folk jo er i god stemning. Fordi det er nogle gode ting, vi skal gøre. Vi skal nemlig udlevere nogle priser. Og dem bliver der mange af. Så jeg tænker, at vi begynder med mesterskabspriser. Der er lagt sådan et lille program, vi udvikler os hvert år, så der er lagt et rigtig flot program, så man kan følge lidt med. Og vi begynder med Haslev Amatørbokseklub. Tillykke. Og så hopper vi over til Nikolaj, Frøbjerg, Lorenz, os, Haslev Amatør Bokseklub og DM Guld. Ligeledes tillykke til dig. Og også tak til trænere og andre voksne, der er med. Tak til jer også. Det skulle jeg lige have sagt. Det glemte jeg. Og hele andet, når man har sådan nogen her på. Men jeg skal nok fjerne billedet herop. Men vi er nået til mesterskabspriser stadigvæk 2019. Det er jo det kalenderår, vi er kommet ud af, vi fejrer med alle de flotte resultater, der er i vores foreningsliv. Karoline Wigman, Haslev Badminton Klub, DM Guld, U13A, damesingle og DM Sølv, ligeledes U13A i mix. Stort tillykke. Freja Melgaard, DM Guld U15C mixdouble og DM Bronze U15C damedouble. Det er det. Gustav Arne Thomsen, DM Guld U15C i mixdouble og DM Sølv U15C i herredouble. Lykke.
mangler der en, kan jeg regne ud. Kasper. Oscar. Oscar Johansen, DM bronze U15C i herresingle. Tillykke. Og du Selma, ikke også? Selma Kramer Daggaard, DM sølv U15C, damesingle. DM bronze U15C, damedouble. Tillykke. Og tak til klubbens trænere, og husk at sige det videre. Jeg ved, at I ikke er på god tid alle sammen, så jeg håber, I siger videre i foreningerne, at vi værdsætter jeres frivillige timer. Tillykke, og husk at gå derover også. Haslev Bokseklub af 1976. Efternavnet så godt, men så... Det er Haslev Bokseklub af 1976, og vi begynder med noget så flot som DM Guld, og det er Sjærhed Mikhail. Tillykke. Så er der en søskende, tror jeg. Det er ikke engang til, jeg kan sige efternavnet på samme måde en gang til. Men det er Adil Mikhail, DM Guld, nationale begyndermesterskab. Op til 14 kampe, står der så i parentes. Ligeledes tillykke til dig. Niels Carstensen, DM Sølv, nationale begyndermesterskab. Og ligeledes op til 14 kampe. Tillykke. Tak til trænerne. Så må I gerne gå derover. Så har vi Haslev Bowlingklub. Ligger de i alfabetisk orden med begyndelse, men det kan I ikke vide noget om. Så vi prøver os lidt frem med at nikke lidt til hinanden, men Adam er den første, jeg har. Det er også her. Så måske er der for det system i det, vi ser. Adam Jensen, Haslev Bowlingklub, DM Sølv, bowling og double. Tillykke. Det er Buster. Buster Mads Christensen, DM Sølv bowling i double, og DM Sølv bowling i single. Tillykke. Så håber vi, det er Emil Ellegaard Rasch, OL Sølv i bowling. Tillykke. Så har vi Gustav Nielsen. OL-guld i bowling og OL-søm, selvfølgelig også i bowling. Tillykke. Så er det Hanna Ellegaard Rasch, DM-guld bowling i double. Tillykke. Mathias Wotmann, DM-bronze i double og DM-bronze i single. Tillykke. Og Nicolas Carter, DM guld i double og DM guld i single. Tillykke. Og tak til træner og hjælpere, det er også. Og så må I gå derover også.
efter Hasle Karate skulle der stå et navn mere. Men det kan I se i programmet, hvis I er tvivl om navnet. Ja, det er nok noget, man skal sige hurtigt, så går det bedre. Men det er Lukas, der står først. Det ved jeg, det er. Lukas Præsted Pedersen, EM Sølv, IWKA 10-12 og DM Bronze, Kubudo WUKF Junior. Tillykke. Og så er det Nelly Præsted, VM Sølv, IWKA 1, så ved jeg ikke om det hedder 1-5, DRN. Nu er jeg nødt til at sige det, Nelly. Plus 45 år står der. Jeg læser altså op, hvad der står her. Tillykke til dig også. Oliver Greitz Hansen, VM Guld, IWKA 13-14 år, og DM Sølv, Kubudo WUKF Juniorer. Så lykke. Og Lukas Troelsen, VM Sølv, IWKA 13-14 år. Så lykke. Også tak til træner og hjælpere der. I det videre klubben. Ja, det er ikke fordi, jeg vil skynde mig igennem, men jeg ved af erfaringer, lige pludselig så æbber vi ud for tid, så prøv at holde sådan et vist form for kadence i det. Så har vi Haslev Køre og Rideforening. Jævnligt, og det er de jo også velkomne til. Her er et af dem, tror jeg. Cecilia Eriksen, Haslev Køre og Rideforening, DM Guld Military Senior. Tillykke. Petrea Fredsgaard Christensen, DM Guld Military for Ponyer. Tillykke. TT. Ja. Det er en af Faxe Kommunes store foreninger, og traditionelt også en forening, som mange medlemmer, der får gode priser, og sådan kan I se det også ud i aften. Så det er ganske fint. Og I er til at få øje på i jeres uniformdragter der, så det er fint. Alexander. Alexander Lundgren, DM Sølv, seniorhold. Tillykke, Alexander. Christian Andersen, DM Guld, seniorhold, og DM Sølv, senior synkron. Tillykke. Emily. Frederik Nussmann. DM Sølv, seniorhold, og DM Bronze, senior synkron, og DM Bronze, U17, drenge synkron. Tillykke. Jora Slom, du stod lige for Almer, du har også været her før, kan jeg huske. Ja, DM Sølv seniorhold, DM Sølv senior individuelt og DM Sølv senior synkron. Tillykke. Julius. Julius Andersen. Der er meget at læse for dig, hva'? DM Guld seniorhold.
DM bronze senior synkron og DM bronze U17 drenge individuelt og DM bronze U17 drenge synkron. Tillykke. Malte. Nikolaj Laursen, DM sølv, Dankop drenge C. Tillykke. Patrick. Rebecca. Ja. Rebecca Senika Andersen, DM sølv U17B piger individuelt. Tillykke. Sofie Sten Johansen, DM Guld, Dankop, PD. Tillykke. Så har vi Thijs. Thijs Petersen, DM Guld, seniorhold. Tillykke. Og Tobias Bialas, DM Sølv, seniorhold. Tillykke. Og tak til træner og alle de andre frivillige. Og de frivillige i den forening har lidt ekstra at se til, fordi de skal faktisk gå i gang med at bygge en hal. Så det er jo en god ting. Men selvfølgelig også noget, der lige tager på alle de frivillige kræfter, men forhåbentlig er det noget godt, når man når dertil. Og det er det egentlig faktisk byrådet, der har besluttet det, så det var også dejligt. To go out for my lungs will die. All this time I believe.
Ja. Det var super. Ligger lidt distressed. Faxe Musikskole. Skal vi lige give dem en klapsalve mere. Hvem ved, måske er der potentiale til, at I lige pludselig spiller på Hasle Festdag. Jeg kunne se fingre for øje. Vi er nået til mesterskabspris af anden del. Der er faktisk kun én forening, der står det her, men det er jo fint nok. Haslev Unicykelklub. Så I må gerne komme herop. Jeg kan nok regne ud, at der er mange. Hvis man bladrer lidt i katalogen, så kan man se alle prismodtagernes navn, og så kan man regne ud, hvorfor den her forening står for sig selv, fordi der er mange navne. Så der er mange muligheder for at lave fejl også. Men det er ikke det, vi har fokus på. Vi har fokus på de gode ting. Vi ser, om det forskellige virker, om måske Amalie står forrest. Nikker. Så bevæger vi os ud i det. Amalie Olsen Wagner, DM Bronze i gruppe freestyle. Tillykke. Der er Sokker hedder Amalie, så det var meget godt ramt, at det var den rigtige, der blev læst op først. Amalie Ross. Hold da op, der står mange ting her. DM guld 100 meter sprint, piger 0-10 år. DM guld 400 meter. Ligeledes piger 0-10. DM sølv, IUF forhindringsbane. DM sølv. Hvad er det så? Trial? Jeg prøver lidt med lidt engelsk. Så går det nok. DM bronze 10 km standard, en fod. Og DM bronze 50 meter, en fod. Og DM bronze gruppe freestyle. Og 0-10 år i det hele. Det vil jeg bare ikke læse hver gang. Skal du ikke? Amanda var der det sidste år, hvor hun underholdt lidt. Er det ikke rigtigt? Amanda Breum Laversen, DM Bronze, gruppe freestyle. Tillykke med det. Astrid. Jeg var god til at stille på række, det må jeg sige. Astrid Gamskuld Havmand, DM Sølv, højdespring. DM Sølv, stillstand. Og DM Bronze, gruppe freestyle. Og det er piger 0-12. Tillykke! Dagmar. Dagmar Gamsbøl, Havmand. Hold op, der står også meget her om bare Dagmar. DM Sølv 10 km, standard 20. DM Sølv 10 meter, WW. DM Sølv 100 meter sprint og DM Sølv 400 meter. DM Sølv 50 meter enfod og DM Sølv Munikort rute. Og DM Sølv trial, DM bronze gruppe freestyle og DM bronze længdespring. Og det er piger 0-10 og så er der en af dem, der var 0-11 og en der var 0-12. Det lykkedes. Emilia Lundsgaard Rosen, DM Bronze, gruppe freestyle. Tillykke. Nu regner med, at det bare kører derude på cykel. Flora Kærsgaard, hun er der ikke. Så det skulle jeg ikke have sagt, jo. Det kunne du ikke vide, hvad navnet ville komme til. Freja, er det bedre? Ja. Freja Lykke Rasmussen, DM Bronze, gruppe freestyle. Tillykke. Gustav. Gustav Gade Jørgensen. Der er altså mange af jer, der har vundet mange ting. Det er meget flot.
DM guld 10 km standard 20 hjul for drenge 11-14 år. DM guld still stand drenge 11-14 og DM guld trial og DM sølv 30 meter og DM sølv IUF forhindringsbane og det hedder drenge 0-14 år. Og DM bronze 100 meter sprint drenge 11-15. DM bronze 400 meter drenge 11-15. DM bronze gruppe freestyle og DM bronze højdespring. Det hedder drenge 11-16 år. Og DM bronze mulig lang rute drenge 0-15. Tillykke. Ida Kofod Slot. DM guld 10 km standard 20, DM guld 10 meter WW, DM guld 50 meter enfod, DM guld IUF forhindringsbane og DM sølv højdespring og DM bronze 400 meter og DM bronze gruppe freestyle og DM bronze stillstand. Nogle var 0-10, nogle var 11-12 og de fleste var 0-12. Men jeg sprang lidt alle de der over. Men stort tillykke. Julia Ejlsø, DM bronze gruppe freestyle. Tillykke. Karla. Der er altså nogle flere derovre, så I skal ikke se skuffet ud. Karla Sofie Gade Jørgensen, DM sølv. 10 km standard 20, DM bronze 100 meter sprint, 4-0-10, DM bronze gruppe freestyle og DM bronze IUF forhindringsbane, også 4-0-10. Tillykke! Katrine? Ja, du får den lige. Laura? Der er to laver. Det var det, ja. Laura eller Åby. DM bronze gruppe freestyle. Tillykke. Liva Stien Brugs Voresborg. DM sølv 100 meter sprint, piger 11-12. DM bronze 400 meter. 11-12 år og DM bronze gruppe freestyle. Tillykke. Mads Christiansen, DM sølv højdespring drenge 18+ og DM bronze gruppe freestyle. Tillykke. Maria. Det er lige før jeg skal have noget at drikke med alt det jeg skal. Det er her. DM guld 30 meter WW, piger 11-12. Og DM guld 400 meter. Og DM guld 50 meter enfod. Og DM guld højdespring. Og DM guld stillstand. Og DM sølv IUF forhindringsbane. Og DM sølv længdespring. DM bronze 10 km standard 24. Og DM bronze gruppe freestyle. Og endelig DM bronze trial for piger 12-13. Tillykke. Mikaeline Siv Bonavent. DM bronze gruppe freestyle. Tillykke. William Gade Jørgensen. DM guld 100 meter sprint, drenge 11-15. DM guld 400 meter drenge, samme aldersgruppe. DM guld 50 meter enfod drenge, samme aldersgruppe. DM sølv munilang rute, drenge 15 år. DM sølv stillstand, drenge 15+. Og DM bronze gruppe freestyle. Og DM bronze IUF forhindringsbane, drenge 15+. Tillykke! Tak til alle jer, der hjælper. Der skal jo mange frivillige til for at hjælpe så mange unge mennesker. Tillykke og tak for jeres indsats. Så skal jeg hilse på derovre.
Så er vi nået til noget underholdning fra en af vores foreninger, der har været velvillige i at vil gøre noget for os. Og det er Haslev Taekwondo Skole. Skal vi klappe dem ind og se, hvad de viser for os? God aften alle sammen. Mit navn er Carsten Jørgensen. På vegne af Haslev Taekwondo Skole, så vil jeg godt have lov til at byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen til vores indslag. Vi er en skole, som praktiserer kampkunst med alle de værdier, som tilhører det. Vi er 60 elever i alderen 8-65 år, men vi har plads til flere. Kampkunst er ikke at forveksle med kampsport, hvor alt fokus ligger på det fysiske og konkurrencer i fysiske discipliner. Vi tager ikke afstand fra konkurrence og sportstaekwondo, men vil blot noget mere. Vi dyrker en traditionel taekwondo, hvor vores disciplin er selvdisciplin med fokus på både krop, sind og sjæl. Udover alt det fysiske, som vi vil se noget af om lidt, så arbejder vi også med moral og opdragelse. Vi skaber selvudtrykte børn og voksne med stærk selvdisciplin og stærk fokus ud fra både mental og fysisk formåen. Men også stærke værdier og moral. Vi påtager os pligter over for hinanden og for os selv. Et eksempel på det er, at vi ved alle vores træninger start siger et kodeks, som lyder: jeg er loyal over for min lærermester, min skole og retningslinjerne i taekwondo. Jeg vil altid gøre mit bedste og ikke dømme andre mennesker. Jeg vil aldrig opfordre til vold eller misbruge min taekwondo. Jeg vil arbejde for en udvikling af harmoni imellem mennesker. Jeg vil respektere naturen og leve i balance med den. Så er det en anden hold. Vi praktiserer dannelse ud fra begreber som høflighed, ydmyghed, hjælpsomhed, respekt og tillid. Vi lærer vores elever, at ydmyghed er nøglen til udvikling og arrogance er kimen til det modsatte. Vores værdier, den klassiske kampkunst, har aldrig været tiltænkt som sportsgren med vindere og tabere, men mere som en vej mod hver enkelt elevs egen selvopfattelse og udvikling. Essensen i kampkunst er at virke som et redskab for personlig udvikling. Haslev Taekwondo Skole arbejder målrettet for at stimulere børns udvikling og ønsker at bidrage til udviklingen af det medfødte naturlige bevægelsesmønster. At tilegne sig og udvikle det bevægelsesmønster, som fra fødslen er nedlagt i os, giver indsigt og balance. At forstå sig selv gennem bevægelse gør det muligt at forstå og begå sig i en verden, som også bevæger sig. At forstå skaber harmoni, balance og indsigt. Ligevægtige og afbalancerede væsener er grundstenen for vores fælles fremtid. Balance og ligevægt skaber kærlige væsener med overskud og rummelighed, som gør verden smukkere og rigere. I vores opdrag lægger vi stor vægt på både fysisk og mental bevægelse. Den nye sportstaekwondo er primært udviklet med konkurrence og sport som mål. Mange af vores gamle livsværdier, filosofier og træningsmetoder er ofte helt tilsidesat for at give plads til den konkurrenceforberedende træning. I konkurrence- og sportstaekwondo finder vi kun én vinder. I klassisk kampkunst er hver enkelt udøver en vinder. Målet er nemlig at opnå den optimale tilstand som menneske, og derved kunne lyse for andre. Vi lægger mange kræfter i at skabe et værested for vores medlemmer og deres familie, hvor de kan komme og snakke, og vi kan have en dialog med dem omkring de udfordringer, de møder i dagligdagen. Alt på skolen udføres på frivillig basis. Ingen trænere eller bestyrelsesmedlemmer modtager løn. Og med de ord vil jeg gerne give stafetten videre til vores dygtige elever. Tak skal I have. Ne. Ne.
tilfalder alle dem, der hjælper alle de unge mennesker, til at de også kan få nogle priser. Og den første, vi er nået til, er fritidsprisen, så jeg vil gerne bede Kammer Skov om at komme herop. Kammer Skov, FOF. Karma gør en stor forskel for rigtig mange mennesker hver eneste dag. Karma inspirerer alle sine kursister positivt gennem sin gode undervisning i motion på 14 forskellige hold FOF både i Faxe Ladeplads og Haslev. Karma har blandt andet søgt fonde med mere til at oprette fitnessparken i Faxe Ladeplads og arrangeret gratis events med dygtige undervisere ved fitnessparken til stor glæde for både børn og voksne. Karma glæder hver dag rigtig mange forskellige mennesker, men jeg tror også, du glæder dig til at
og glæde andre. Med sin gode og inspirerende undervisning og positive måde at være på. Karma er en af Faxe Kommunes mange ildsjæle. Og derfor så skal du have fritidsprisen for 2019. Vi gør sådan. Tillykke. Så tænker jeg, at du skal slukke mig og tænde for Karma. Jeg tror, den er tændt, ja. Jeg sætter lige det her fra mig. Må jeg se, om jeg kan huske det, ikke? Ellers må jeg lige minde mig om det. Jeg har ellers et hold, der hedder hjernetræning. Og så har jeg noget, der hedder geokinesis. Det er blevet spurgt meget om. Det kan jeg lige komme tilbage til. Seks hold med det. Og seks hold med skuldre motion. Og så er der noget efterfødselstræning. Så der er babyer, og der er hele vejen op til en tidligere danmarksmester i langrendsski, som bor i Faxe Ladeplads. Hun er på et af mine hold, 90 år, og hun havde en hula hoop-ring her for et par uger siden, og det var bare smil på. Så jeg har 7 hold her i pavillonen, så det kan være, at nogle af jer har set mig i området, og der render jeg med sådan nogle grønne FOF-poser, fyldt med alt muligt. Altså meget mad, ikke? 20 timer om ugen, der man skal spise ret meget, når man underviser motion 20 timer om ugen. Men der er også nogle gange hula hopring og køller og lidt skørter med pling, hvis vi skal danse lidt mavedans og sådan noget. Jeg har været zumba-instruktør. Vi laver alt muligt på min hold. Og det er så dejligt lige at så få lidt anerkendelse for det. Så tusind tak for indstillingen, Christina, som går på to af min hold. Og det er gyrokinesis. Og gyro betyder cirkler, og kinesis betyder bevægelse. Og det er en uddannelse, jeg har taget i Tyskland. Vi er 2 i Danmark, der underviser i det i FOF. Og den ene bor i København. Og så har Haslev og Faxe Ladeplads mulighed. Så Haslev, tirsdag kl. 12, der er plads til geokinesis. Og tusind tak til deltagere og FOF-skolelederen, som bare er en fantastisk skoleleder, Kirsten Paulsen. Hun bakker mig op og støtter mig, når jeg finder på alle mulige nye uddannelser og idéer. Jeg skulle lige bevise mit værd først, og så er hun der bare fra nu af, så det er dejligt. Fitnessparken i Faxe Ladeplads kan I bare komme og bo, det er gratis. Vi har en hjemmeside, der hedder liviladepladsen.dk. Der står lidt om det næste event. Vi har events en gang om året, cirka. Ja, så der sker en hel masse der. Lidt geokinesis, jeg tænker, at det er noget med, at det har jeg lært til hjernetræning. At hvis man bevæger sig, så husker man bedre, og så må det også godt være lidt sjovt. Så I skal lige tænke på geokinesis. Det er noget med bevægelser i cirkler. Og der sidder man faktisk på en stol. Og man bruger sine baller. Så I skal lige have en hånd under hver balle. Og så skal I mærke jeres sædeknuder, hedder det. De der knogler. Kan I komme ind til knoglerne? Kan I mærke dem? Godt. Så skal I, man er ikke så blyg til kyrogenesis, vi har spredte ben, og så sætter vi fødderne ned. Vi leger, vi har bare taget, så vi sætter fødderne ned i gulvet, spænder ballerne og ligesom næsten letter os fra stolen. Prøv det en gang. Så I presser fødderne så hårdt ned i gulvet, at I næsten letter jer fra stolen. I sidder sådan op på toppen af de her sædeknuder, og så sætter I jer ned igen. Ja? Så
Så tager I luft ind, når I trykker fødderne ned og kommer op. Og puster ud, når I kommer ned. Godt. Så gør vi det, mens vi tager nogle svømmetag. Biokinesis stiller sin blanding af tai chi og noget dans, men der er også noget svømning med, og jeg tænkte, vi skulle tage to svømmeøvelser, fordi de fleste her kan svømme, ikke? Mange af os, vi bor i hvert fald i nærheden af noget vand. Så vi skal lige tage et par svømmetag, mens vi har fødderne ned i gulvet og så videre. Jeg kan lige gøre det sammen med jer. Det er skuldrene. Så skal vi lidt mere skuldre, og vi skal lette os næsten fra stolen. Så nu svømmer vi opad igennem noget vand og bryder overfladen og kommer op til noget lys og så videre. Så jeg skal se jer alle sammen næsten lette jer fra stolen. Vi gør det lige sammen, det sidste øvelse, og så kan det være, at I kan huske lidt om gyrokinesis til en anden gang. Vi skal svømme opad. Efter den anden, og derfor har vi også mange, så I må endelig gå, der bliver indstillet, så I må meget gerne gå hjem i jeres foreninger og sørge for, at jeres bestyrelse eller hvem der nu sidder med de arbejdsopgaver, selvom det er frivillig karakter, at indstille nogen, fordi man lige ikke har fået den. Det pågældende år kan man jo sagtens være i spil året efter igen, så man skal ikke give op, men der er mange om budet, og det er jo fordi, vi er så mange frivillige i Faxe Kommune, så derfor er der mange navne. Så tag det med hjem i jeres foreninger. Men vi er nået til ungdomslederprisen, så Bo Merkel og Lars Carstensen fra Haslev Bokseklub af 1976. Viser stort engagement med unge mennesker, hvor de giver de unge muligheden for gennem sporten at udvikle sig som boksere, men lige så høj grad som unge mennesker med respekt over for andre. Bo og Lars påtager sig et stort socialt ansvar, blandt andet ved at give unge, som ikke umiddelbart har mulighed for at betale kontingent, et vederlagsfrit indslusningsår. Herved skabes der mulighed for personlig udvikling, både inden for boksning, men lige så høj grad i forhold til at udvikle sociale kompetencer og indgå i et fællesskab. Så vi har nået frem til, at I blandt mange andre, der også var indstillet, skal have prisen. Det er en fælles her, så der skulle være til begge to med i. Værsgo. Tillykke. Tak. Tillykke, Bo. Værsgo. Tillykke. Værsgo.
Det er sgu lidt nemmere at stå i lokalet og råbe de unge mennesker, hvad de skal lave og hvad de ikke skal, end at stå her. Men vi er selvfølgelig rigtig stolte over, at vi er her. Og måske også lidt taknemmelige over, at vi har været så heldige, fordi der har garanteret været mange andre. Det ved vi jo, der er, som laver lige så stort stykke arbejde, som vi gør. Så vil jeg gerne sige tak til Lions i Haslev, som gør det muligt for unge mennesker, at de kan komme over i vores bokseklub og træne uden at betale kontingent. Det betyder rigtig meget for os, at vi kan få nogle unge mennesker til at lave noget fornuftigt. Altså hvis man synes, at boksning er fornuftigt. Men måske lidt væk fra computerne og gadehjørnerne. Så tror jeg ikke, jeg har noget at sige. Unge mennesker, der går til boksning, hvor de slet ikke bokser, men træningsprogrammerne kender jeg i hvert fald en del for begge køn, der synes er et rigtig godt træningsprogram. Så man kan altså sagtens gå til boksning uden nødvendigvis at komme i ringen. Og det synes jeg, der også er væsentligt at sige, fordi der kan jo samtidig godt være lidt debat om boksning. Så det kan man også godt. Så er vi nået til tredje del af vores mesterskabspriser. Kongsted Skytteforening, I er velkomne herop. Nummer 2 på mine, men vi ser, hvad der sker. Anders B. Hansen, DM sølv riffel på afstanden 15 meter, og DM sølv riffel på, ja, det stod to gange, DM bronze riffel på afstanden 15 meter. Tillykke. Jannik Kolding, DM sølv riffel på afstanden 15 meter, og DM sølv riffel på afstanden 200 meter, og DM sølv riffel på afstanden 200 meter individuelt. Tillykke. Det er Lotte. Kammer, kan du se, at jeg får lidt motion i at gå frem og tilbage? Ja, det er helt godt. Lotte Herlo Nielsen. DM sølv luftpistol på afstanden 15 meter, og DM sølv riffel på afstanden 15 meter, og DM sølv riffel på afstanden 200 meter. Tillykke. Peter Herlev Nielsen, DM bronze luftriffel på afstanden 15 meter. Tillykke. Og Rasmus. Simon. Madsen. Hvor du altså bygget bare op. Simon Søderberg Løje, DM sølv standard pistol 25 meter foreningshold. Voksen, en hånd. Tillykke. Og Simon Madsen. DM sølv standard pistol på 15 meter. Voksen, en hånd. Og DM sølv standard pistol på 25 meter. Foreningshold, voksen, en hånd. Og endelig DM bronze standard pistol 25 meter. Voksen, en hånd. Tillykke. Og tak til jer frivillige, der hjælper. Tillykke. Okay. Okay.
Oklum Vicky. Er der nogen, jeg kender? I kommer her hvert år. Er I velkomne? I brugen DM Guld, to indrikker, 10.000 meter. Tillykke. Jørgen Sangenberg, DM Guld, to indrikker, 10.000 meter. Tillykke. Og René Hansen, EM Guld, ergometer 55 plus, letvægt i 1.000 meter. DM Guld 2 indrikker 10.000 meter, og DM Guld ergometer 55 plus i letvægt i 2.000 meter. Tillykke. Uffe Dyno, DM Guld 2 indrikker 10.000 meter. Ligeledes tillykke. Team Faxe håndbold. Det må være disse, der står først. Så ser vi, hvordan resten går. Ditte Laugesen, DM Guld, Team Faxe håndbold. Tillykke. Jens Meisner, DM Guld. Værsgo og tillykke. Martin Toft. Hvem har vi her? Nej. Ja, dem har vi to af. Okay. Så tager vi en del række for historie. Niklas Skærlund, du har også vundet DM Guld. Stort tillykke. Er det Niklas også? Niklas Nielsen, og du har også været med her til at vinde DM Guld. Tillykke. Og Martin Toft, du har også været med på holdet DM Guld. Tillykke. Nikolaj Hansen, og du har også været med på holdet og vundet DM Guld. Tillykke til dig også. Peter Lange, ligeledes DM Guld. Tillykke. Og så har Tommy Meisner også været med og vundet DM Guld. Tillykke til dig også. Og tak til jer for foreningen. Tillykke med det alle sammen.
Mette? Team Faxe håndbold kommer også til næste år, siger Else. I vandt sølv i lørdags. Så kan vi konkludere, at arrangementet også bliver gennemført til næste år, så det var rigtig godt. Triathlonklubben 2-3. Må gerne komme nærmere. Du sidder lige bag, ikke? Ja. Der ikke er her i hvert fald, kan jeg godt statere. Så ved jeg ikke, om det er Birte, der er det først. Det er det. Birte Rasmussen, DM Bronze Triathlon for klubhold Mix. Tillykke. Ja. Lisette Vang, DM Guld Triathlon for klubhold vinder 40-49. Tillykke. Simon Weisbod, DM Bronze Triathlon for klubhold Mix. Tillykke. Sådan siger der nogen, man kender. Så kan man gøre det. Tine Janderup, DM Bronze Triathlon for klubhold Mix. Tillykke. Der er ikke nogen træner med, og det er, når vi når den modne alder, så behøver man ikke træner mere. Eller det måske også jer. Nå. Så er vi nået til Østjyllands Flyveklub. Ja, undskyld, to triungdom. Tre team Haslev. Godt, I vågne. Jeg skal holde mig herinde i cirklen, ellers så larmer det lidt, hvis jeg kommer for tæt på højtalerne. Er det Jakob? Jakob Sørensen, DM Sølv Triathlon Non-Draft. Og DM Bronze Triathlon Draft Tri-serien over 7 afdelinger. Tillykke. Og så er det Niklas Jacobsen. OL Sølv i Special Olympics 4x100 medley og OL Bronze Special Olympics 50 meter fri. Tillykke. Tak igen til trænere og frivillige instruktører med mere, der står træner på ryggen. Ja. Dem, der måske ikke kan se det, dem, der er med for klubberne, får altså også noget. Så prøv at værdsætte det også. Så tænker jeg, at vi er nået til Østjyllands Flyveklub. Henrik Rejdal, DM Guld svæveflyvning, 18 meter klassen. Tillykke. Filip Bojanowski, DM Sølv svæveflyvning, standardklassen. Det er ikke ham, der er. Klager.
lidt, så har du da noget i dine hænder. Tillykke alligevel. Så hvis I kommer herover. Og der gik jeg lidt tilbage, så jeg blev her. Der kan jo godt ske en smule en gang med, men vi skal nok rette op på det. Vi er kun mennesker alle sammen. Så er vi nået til afrundingen, så jeg vil give stafetten videre til Benny Værgaard, der er kultur- og borgerservicechef, og benytte lejligheden til på plan- og kulturudvalgets vegne at sige tak til Benny og hans stab til at arrangere sådan et flot arrangement her. Så jeg håber, I har haft en god aften. Så må du godt slukke for mig. Ja, jeg må indrømme, jeg tænkte efter pausen, gav videre, om vi i det hele taget når i mål til kl. 9. Men det gør vi i fin, fin stil. Herligt. Det er faktisk jo i mere end én forstand en særlig aften. Ikke kun på grund af corona, men faktisk er det også det år i den nye Faxe Kommunes historie, hvor alle I tilsammen har præsteret det største antal medaljer, der nogensinde har taget hjem i denne kommunes historie. 186. Selvom der manglede et par stykker hist og pist, så har jo rigtig mange af de i alt 94 medaljemodtagere været til stede i aften. Det synes jeg oven i alting er bare særligt bemærkelsesværdigt og skriver sig for mig at se sådan lidt ind i historien. Så endnu en gang hjertelig, hjertelig tillykke med de mange medaljer og de flotte præstationer. Selvfølgelig også en lille gentagelse af et stort tillykke til Kamma og Bo og Lars for deres opbakning og ihærdighed og ildsjælekraft og hvad der hører med i det. Uden jer og uden rigtig mange andre af jeres slags, så var der meget, der ikke kunne lade sig gøre. Så jeg tænker, det her også en lejlighed til, for uden at sige tak til jer tre, at sige tak til trænere og forældre og alle dem, der i øvrigt har været der, når det gik skidt, og bevares jo altså også på en aften i aften, hvor vi fejrer, at det da gik godt. For Faxe Kommune sætter rigtig, rigtig stor pris på jeres indsats, og håber, at vi med en aften som i aften og en tur frem og tilbage på den røde løber, kan være en passende anerkendelse for alt det slid og al den energi, der har været udfordret forud. Så som sagt, stor tillykke med det. Så en lille praktisk ting. De færreste har måske tænkt på, at vi har en fin lille kameramand, Allan, stående deroppe på første sal, og han har sådan set dokumenteret hele aftenen, og skulle man nu savne et foto af, når man lige selv fik prisen i hånden og noget andet, så kan man altså på et tidspunkt her i løbet af det kommende dage tage en tur rundt om Facebook og finde klippet, der vi var på som klub, eller med vores pris. Det tænkte vi var en fin måde også lige at give en lejlighed til, at det kan godt være, at I ikke vil se alle to timer, men tage en genoplevelse af ting. Og så er det jo faktisk ikke, og nu ved jeg jo godt, at alle disse coronatider kan udskyde nogle ting, men vi har faktisk et par priser på programmet yderligere senere i år, for vi skal både uddele en kulturpris og en frivillighedspris, men som det også fremgår af aftens lille program, så sker det ved nogle
særlige lejligheder der, hvor de pågældende ellers slår deres folder. Men hvis vi skulle rundt i alle klubberne i aften, så havde det jo været en tour de force af rang og en bustur så lang. Så selv en veltagende borgmester ville med meget bustursaffaring komme til kort. No big offense, Ole, men det tror jeg. Så har jeg de sidste par år prøvet at øve mig i, om jeg kunne prøve at lave lidt F-leje. Og jeg tror, det lykkedes mig at få øget F-ramsen med endnu et F. Så vi er oppe på 7 F'er. Det er mit lille forsøg på at opsummere en stor tak for indsatsen og tillykke, som sagt. Så her på mit papir står der, med tanke på friske, flotte, frivillige, fantastiske favoritter fra Faxe. Hjertelig tillykke. Så står der sådan set bare tilbage og sige tak for i aften. Kom godt og sikkert hjem. Og jeg bør vel en aften som i aften sige, gå stille og roligt herfra, uden at puste hinanden i nakken. Kom godt og sikkert hjem.